I over 3 år har Ukraine kæmpet med at forsvare sit land fra en ulovlig og uprovokeret invasion. I over 3 år har Ukraine kæmpet mod tyranni og for frihed. Og helten Zelensky har stået op mod diktatoren og aggressoren Putin, og i EU har vi stået bag ham, støttet ham, og det bliver vi ved med. Det er en kæmpe uret, som er blevet begået og som bliver begået. Et overgreb af dimensioner. Og fra EU's side har vi støttet Ukraine med over 100 milliarder kroner, og mere er på vej. Men derudover er der også de mange penge, som ligger i Europa i form af indefrosne russiske aktiviteter. Det er over 1.500 milliarder kroner. Nogle af pengene kommer fra oligarker, men langt de fleste kommer fra det russiske regime direkte. Putin er i gang med at smadre et land. Det skal han betale for. Og derfor mener jeg, at det betyder, at vi forholder os til det her, om ikke vi skal bruge de indefrosne aktiviteter til at genopbygge Ukraine. Det er Putin, der skal betale, det er ikke Ukraines befolkning. Lad os komme i gang med det.